Altså, i dag vil jeg lave en lille video. Først vil jeg give lidt info, og så vil jeg vise min outfit of the day, eller dagens outfit, eller hvad, den er væk. I morgen til på fredag laver jeg en video, fordi at jeg skal til København hos min kusine, sammen med min anden kusine. Og hun skal op til, hun er 26 år, og hun bor sådan. Altså hun er fuldt hjemmefra. Og så min kusine, der er lidt under min alder. Et par måneder og sådan noget. Så det giver ingen forskel. Vi skal så til hende. Ja, så det bliver ret skidt. Jeg har været der før, men det har min kusine ikke. Så det er sådan stadig lidt nyt for hende. Så derfor laver jeg en video. Jeg håber ligesom det er okay. Og så, når jeg kommer hjem, så er det fredag om lørdagen, så har jeg jo lovet, at jeg vil lave den der spørgsmål-ting. Men det kan godt være, at jeg udsætter den, fordi at jeg skal ud og ride, og jeg ved ikke lige, om jeg får tid til det. Men jeg vil prøve alt, og sandsynligvis at lave den. Godt, men nu vil jeg bare lige vise mit outfit. Godt, vi starter her. Jeg har en sølvhalskæde på. Ja, den er fra, købte den faktisk i Tivoli, i en fornemt butik, til 50 kroner, hvor der står mit navn på. Ja, og så har jeg sådan en her på, sådan en læderarmbånd, sådan en rigtig nice lås, jeg elsker den. Og så er det her på, og det har jeg fået af fra et loppemarked. Jeg synes, det er sådan lidt specielt på sin helt egen måde. Derfor kan jeg rigtig godt lide det. Og så har jeg så det her armbånd på, hvor der også står mit navn på, så jeg er i hvert fald ikke helt gammel. Så ja. Og så har jeg altså bare noget helt enkelt på, fordi jeg skal først stå og ride senere, så derfor så er der ikke rigtig nogen grund til, at jeg tager det helt store på, fordi jeg skal jo lige skifte igen. Men min veninde er bare i byen lige nu med sine forældre, så derfor så kunne hun først komme og ride ved 2-3-4 tiden. Og det er på en måde lidt minus, men altså, fordi at, ja, men det er okay, det går nok. Og så make-up har jeg bare helt normalt mascara på. Jeg har ikke særlig mange lag på, jeg har kun et på det ene, og så lidt 2-3 på det. Men jeg har ret lange øjne, det var, hvis jeg kan se. Ja. Og fordi jeg har fået rigtig mange myggestik overalt. Ej, ikke på den måde. Det lyder rigtig forkert. Jeg har i hvert fald fået rigtig mange myggestik, og det klør fucking meget, undskyld. Men min top er fra Gap eller sådan noget. Det er sådan en lille, helt normal tanktop. Den er så rigtig tyk ud i. Og jeg ved ikke, mine bukser. Det var helt normalt sorte bukser. Ja. Så, men det var bare en lille bitte video. Jeg ved ikke, hvor lang tid den var. I må undskylde, hvis den var for lang tid og kedelig og sådan noget. Men gerne skriv noget i kommentarerne, hvis der er en idé til noget, jeg kan lave næste gang, eller sådan noget af nogle af de der spørgsmål. Og så må jeg rigtig gerne gå ind på den video, hvor spørgsmål